Lille, men med en stor personlighed. Jeg kan den! Mød Maggie, Disney Channels nyeste stjerne. Vi skal nok få en helt fantastologisk sjov aften. Hun er bare en ud af civioner, men Maggie er en pige, der våger at være anderledes. Jeg bukker og skraber ikke for dig. Mens hendes familie lever et normalt liv i et hus fuld af velsmagende affald. Rødmad, er det muggen, der brunt? Spis ikke koldt eller lunt. Hvor sejt er det! Du har aldrig mødt en pige som hende. Fang det sommer og Maggie. Lørdag og søndag morgen kl. 8 over på Disney Channel.